Hej fucking tilbage til endnu en video. Vi spiller rematch i dag, og i dag har jeg min ven med, der hedder Niklas. Så vi skal egentlig bare spille rank i dag, ligesom vi gjorde i sidste. Så ja. Og klar Niklas, eller hvad? Selvfølgelig er han det, siger han. Jeg har spurgt på vind i kampen. Og det folkens, så er vi inde. Det her er vores holdkammerater. Kom så, er du klar, eller hvad? Hvad? Nej, godt. Okay, her igen. 1, 2. Nå. Hvad så? Aflever. Aflever. Du har den. Ja. Nej, bro. Hvad er det for en tæmning? Du har den ikke? Nøj, du blev rainbow-flikket. Nice, blok. Opad, teammate. What the hell? Hvad så? Jeg er helt fri bare lige heroppe. Holy airball, siger jeg bare. Er det isbilen eller hvad? Let's go! 1-0. Holy shit, det larmer. Let's go. Kom så, vi har det. Jeg må det. Fordi folkens, vi kommer nok til at lave episoder. Eller jeg kommer til at lave mange episoder af ranked. Fordi jeg tænker, vi skal, hvad er det efter bronze? Er det silver eller guld? Jeg skal i hvert fald prøve at komme i silver eller guld i dag. Fordi jeg er bronze 3, så det skal vi prøve. Fordi jeg har kun spillet en sådan rigtig ranked match. Og mig og Niklas, vi har spillet meget sådan offline sammen, så vi har godt chemistry. Så vi spiller meget godt sammen. What the fuck? What? Hvor er du henne? Igen? Nej. Nå, han prøvede nok at sådan skyde den op og så få rebound, tror jeg ikke? Igen? Jeg tager på. Kom så Niklas. Niklas, det er boogie. Hvordan siger man det? Hvor er Niklas? Niklas? Hvordan er det, man siger, vil du sige buggy eller dit navn? Boogie, siger han. Nice. Godt blok. Nice, jeg er fri. Og han kunne ikke noget. What? Han prøver at aflevere den til mig. De er jo bare gode til at forsvare, de her. Her, over i anden side. Og du fik den ikke. Ej, det var for dårligt. Du har den herinde. Wow, den tog den ikke til mig. Hvad var det? Afleverede den direkte ind til dem. Nej.
Hvor er den? Her? Altså, what? Hvad er det her for nogle lorte afleveringer? Det var til at gå det der. Kom nu, gå i. Kom nu, han er ikke fri. Hvorfor kan han ikke bare selv? Nej, han var ikke helt fri. Han skulle bare have kørt. Det skulle han. Ej, du er ikke inde i midten. Det er godt lavet der. Kom her, boy. Ja, jeg lykkede. Nice. Ej, jeg var nødt til at prøve. Holy smokies. Nej, jeg afleverede den. Han blokkede den. Jeg håber, du så det. Jeg troede, du var derovre. Altså, jeg er ikke den, jeg har nok sagt det i en anden video, men jeg er ikke den bedste til at aflevere. Jeg kan ikke, jeg synes ikke, jeg er god til at aflevere. Der var bare ingen derovre. Kom nu, lad os få et mål, hold. Ikke, de skal ikke have det. Her, over i anden side. Nej. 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 Ja, jeg har en teammate. Over til mig. Måske. Nej, han nåede at få den. Ja, de skruer nok nu. Ja, de skruer. Oh my god. Vi starter med at tabe. Bro, Willy. Virkelig, bro. Nej, vores målmand leger Superman. Og folkens, lad os bare hoppe ind til næste kamp. Og folkens, vi er tilbage. Det er vores teammates. Kom så. Jeg giver op. Her igen. What the hell, I hell? De er sådan nogen, der kan lige aflevere den tilbage til målmanden. Det ved jeg, det kan jeg bare se. Det havde været godt, hvis du havde fået den der, fordi det havde været helt fri over på venstre side. Nice. Du har den. What? Hvor var små? Nej, vi spiller med den samme. Ham på målet, ham vi spillede med i sidste kamp, hed også 8-8-8. På hvorfor tog den? Og faktisk vi tilbage, der var det samme, som der skete i går. Ja. Kom så. Jeg er fri. Nøj. Kom så. Jeg har ingen stamina. Så hver gang jeg gør det der eller Rainbow Flex, så er der altid modstanderen lige bag mig. Altså. Jeg trykker aflever. Altså. Okay.
Seriøst, venner, bro. De blokerer hele tiden mine afleveringer. Hvad laver han? Bro, han sælger. Jeg sværger, bro. Ja, time 1. Godt. Indover. Ikke alligevel. Oh my days, bro. Altså, du har det. Hvad laver han? Du går væk fra bolden eller hvad? Jeg har. Det er ikke. Ja, hvad? Yes! Jeg satte spillet i gang, hvor jeg er stolt af mig selv. Nej, det var det samme med min i går, da vi spillede. Det min gik ikke ind. Det er fordi, at målmanden, han var inde i målet, og han reddede den. Derfor. Hvorfor hopper han? What? Indtil dig? Oh my god, bro, hvor tæt er det der lige ramt stolpe. Nej, nu. Du skal jo seriøst bare trykke. Det er ligesom bare skyde. Bare skyd, lad bolden op i luften. Ja. Rainbow flicker. Det er R1 og så X. På samme tid R1 X. Væk. Gør det. Vi har den. Ind til mig. Hvad var det? Kom nu, teamet, ikke lad ham score. Jeg troede, det var derovre. De går all in. Nej, det gør de ikke. Sådan er jeg blokeret den. Nej, jeg blokerede den sådan. Hvad laver han? Nu skruer de. Nice. Han kom bagfra. Hvor jeg kan ikke nå at tæmme den der. En aflevering ellers. Jeg så ikke engang, du var der. Nej, nu skruer de. What? Nu skruer de. Kom nu med den!
Oh my god, bro. Intens kamp, det her, bro. Holy crap. Nu skruer de. Yes, målmand. Nej, målmand. Igen, målmand. Til mig. Til mig, bro. Bro kan solo, som om han er main character. Nej! Åh nej. Nu skruer de. No way. Ej, for helvede. Ja, op med den, op med den. Kom nu, 8. Kom nu. Til dig. Aflever den nu til ham. Han kører solo. Nej, til dig igen. Nej. Nej. Igen, indover. Let's go! Be crazy! Det er livet med det samme. Sidste, oh my god. Det var okay dårligt af ham. Af forsvarsspilleren. Let's go, folkens. Jeg tænker, at det var det sidste kamp. Igen, tak fordi I så med i denne her omgang. Og vi ses i næste.